Ja, jeg er taget ned til Vork sammen med min storebror. Storebror går lidt længere opad, men jeg tror han kommer lige om lidt. Vi må køre til vores mor. Vi skulle skynde os lidt, fordi vi har så meget tid hernede som muligt efter skole. Men jeg vil lige sige, hvilken stang jeg fisker med i dag. Jeg har lige taget fluestang. Lawson, klasse 4. Det er virkelig en stang, der er god hernede til åen. Og den flue, jeg fisker med, det er en red tag. Men jeg ved godt, det er en sommerflue. Men et eller andet skal man jo prøve. Jeg tænker mig at skifte til noget sunker lige om lidt. Det siger de også skulle være godt her. Vinterhalvår. Men der er godt nok dejligt hernede. God natur og ingen mennesker. Man er helt alene. Og så er det også fedt, at åen den er blevet genslynget. Så det giver altså nogle gode svinger. Der er godt vand og fisk i, det er sgu også rart. Ja. Men jeg ved ikke, hvornår jeg skal til at lave endnu en video. Jeg glæder mig til, når det bliver lidt varmere, hvor jeg skal lave nogle tørfluevideoer. Hernede har vildt godt bækket fiskeri her. Sommeren, når majfluen de kommer, det er helt vildt. Jeg var nede en gang i sommerferien, hvor jeg fiskede med en af mine kammerater, der Geir. Vi var i telttur nede, og der fangede vi en masse bækker, og vi fangede dem på tørflue, vådflue, det hele, og det var bare så fedt.